Til Mina, der bliver rykket ind foran, og der er jo ikke tæt på det lange løb. Der er altså lige flere muligheder. Der er en ben halvdel. Så er man skal op til Jaguar. Vimole. Det er heldig i afslutningen, at Bossen kan vinde til ham, som må gøre i den situation. Så kan man altså stille sig ud af presset. Det er bare samtidig med, at Servi